du bor i nærheden af Aarhusbugten, så får du nu dagens tip. For se lige billederne her. Der er delfiner derude, og som I skal se nu, så er de rigtig fine. Ah, de var lige der, ja. Så er det bare med at komme afsted. Søstrene Karen og Marie Gerstrøm slipper endnu en gang deres far ud i familiens jolle. De er knap kommet i båden før. Der. Mine forældre så dem sidste weekend, og så pralede de jo meget med, at de var her, så vi var jo nødt til at komme op den her weekend for at se, om de stadig var her. Så er det bare at vente ind til. Ej, var det flot. Ej, var den tæt på. Hold da op. Ej, var den tæt på. Se nu der. Hej, for så. Folk elsker at se delfiner og filme det. Her er en video fra Sankt Hans aften af Rasmus Bøgelund fra Aarhus. Og her fra sidste weekend af Doris Byrell. Men her i familien var det altså far Gerstrøm, der så delfinerne først. Første gang jeg stødte på delfinerne, det var helt over ved skoven derovre. Og der svømmede de efter min båd helt over til stranden derovre. Jeg mistede den først, da jeg drejede ud af. Der svømmede de efter båden cirka en halv time. Karen og Marie Gerstrøm er kommet i sommerhuset hele deres liv. Det er bare helt vildt. Det er helt fantastisk. Noget af en naturoplevelse så tæt på, og bare lige vores lille sommerhus og derovre. Det er vi slet ikke, vi kan slet ikke forestille os, at det er slet ikke nødvendigt at tage til Karibien og se. Vi kan bare holde sommerferie i Danmark hele sommeren. Det er helt vildt. Det har vi aldrig oplevet før. Der, se! Ej! Øresvinet er en del af delfinfamilien, og det er sjældent, at de bliver observeret i Danmark. At man ser øresvin, ja, det er usædvanligt. Det er meget usædvanligt. Ja, faktisk er de ikke set i Aarhusbugten i 13 år, og hvis man skulle være i tvivl, er der en særlig metode til at se forskel på marsvin og delfiner. Jeg vil heldig at se sådan noget luftakrobatik, så er der ingen tvivl om det er delfin, for det ser man aldrig marsvin gøre. Familien er langt fra de eneste, der er på vandet i dag. Jeg hoppede i vandet, fordi der var delfiner. Og så skulle vi derned og svømme med dem. Men de ville ikke svømme med mig. Og det var der måske en grund til. Der, se, den, hvad de spiser. Så tæt har vi ikke været på, Marie. Ej, den er skrald. Ej, den spiser lige en ordentlig makrel der. Ej, hold nu op. Jamen, der er ingen ord. Der er ingen ord for det her. På stranden har de også fået øje på de to gæster. Det er rigtig sjovt. Det er sjovt at se dem svømme rundt. Jamen, det er lidt specielt. Altså, for det første, at det er sommer, man kan komme ud og bade, og så kan få lov at svømme rundt med nogle delfiner. Det er jo fantastisk. Jeg skal lige falde lidt til ro, tror jeg. Og Karen og Marie Gerstrøm kan slet ikke få nok. Skal I ud igen senere, det? Det tror jeg, vi skal. Ja, måske. Det tror jeg, vi skal. Det kan nok ikke afvises. Vi skal lige have et spring. En fuld delfin på. Vi skal lige have et helt spring. Det vil vi gerne have på video. Ja. Og hvis du synes, vi viste alt for få af de her herlige billeder af delfiner ud fra Aarhus, så er der mange flere af dem på vores hjemmeside. Det er bare at klikke ind på TV2.